bitre smag af te hviler på en idé om, at vi vil ud og undersøge den internationale teindustri og de uhyreligheder, der foregår i teplantagerne i Kenya, Sri Lanka, Indien og til dels Bangladesh. Vi havde allerede startet researchen på det, og vi vidste godt, at det var galt. Vi skulle ud og dokumentere det. Vi tager på uanmeldte besøg, i modsætning til Fairtrade, som tager på anmeldte besøg, så tager vi på uanmeldte besøg. Så derfor havde vi egentlig tænkt os, at vi ville besøge nogle Fairtrade-plantager undervejs, fordi vi vidste, at Fairtrade var til stede i mange af de her lande, og at dømme efter, hvad Fairtrade skriver på deres egne hjemmesider, så er der jo næsten ingen ende på, hvor godt man har det som medlem af en Fairtrade-certificeret organisation, eller plantage, eller kaffeplantage, whatever. Jeg skal understrege, at vi har kun undersøgt te. Vi har ikke kigget på andre Fairtrade-produkter, så det skal jeg ikke kunne udtale mig om. Men det vi så var, at forskellen imellem en international, næsten brutal imperialistisk måde at drive plantager på i Kenya og Bangladesh, eller Kenya, Indien og Sri Lanka, og så det indtryk, vi alle sammen skulle have af, hvad der foregik i Fairtrade-plantagerne, lige ved siden af, skulle være så forskelligt. Den forskel kunne vi ikke finde. Du spørger en hvilken som helst ekspert i sådan noget med etisk handel og corporate social responsibility, alle de her nye buzzwords. Hvis du vil have et sandrueligt billede af, hvad der foregår i blandt dine samarbejdsorganisationer, så er du nødt til at hvile på både kontrollerede besøg, men også uanmeldte besøg. Og indtil videre har Fairtrade ikke foretaget nogen uanmeldte besøg i de teplantager, der vi gik i gang i hvert fald. Og det har de efter mine oplysninger stadigvæk ikke, fordi at det hele organisationen hviler på, at det er plantageejerne, der skal betale en vis afgift for at få et besøg. Og de er absolut ikke interesseret i uanmeldte besøg. Fordi hvis de her over 100 kontrollører i Fairtrade var deres opgave voksen, så ville de også tage ned af bagdøren en gang imellem og gå ind i landsbyerne bagved fabrikkerne, bagved managerens bungalow, for at se, hvordan virkeligheden ser ud fra arbejdernes side. Og det mangler. Men det har de jo lovet, at de vil intensivere. Både i Norge, Sverige og Danmark har Fairtrade sagt, at det vil de arbejde videre med. Men det seneste, jeg har fået oplyst i hvert fald, er, at der stadigvæk ikke er gennemført nogen uanmeldte besøg, fordi at plantageejerne ikke vil betale for det. Mere fair fordeling af goderne her i verden, det kan ingen blive uenige i. Det tror jeg ikke, og så skal man i hvert fald være ualmindelig ondt. Men Fairtrade som organisation, synes jeg har nogle indbyggede problemer. Punkt 1, det er en Fairtrade-organisation, stiftet af Fairtrade selv, der er sat til at kontrollere, at det går ordentligt for sig, nemlig FLO-CERT. De bor i samme hus, på samme adresse i Bonn. Så kan man sige, at vi har fuldstændig adskilte direktioner og ledelser og alt muligt. Det er for mig ikke troværdigt. At Fairtrade oversælger budskabet. Altså i lang, lang tid kunne man købe produkter i danske varehus, hvor der stod, at den her mærke er en garanti for, at arbejderne får det bedre, og at de får flere penge. Det er sådan nogenlunde omskrevet. Men den garanti galt ikke, da vi begyndte at spørge ind til den. Der havde man altså glemt at meddele offentligheden, at nej, nu er det ikke en garanti mere. Jo, det er en garanti for, at mit køb er med til at sikre, at man fortsat forsøger at udvikle en mere fair handel. Altså, der mangler noget her. Og det er jo ikke, fordi organisationen er en lille fattig organisation. Altså, det, jeg mener, der er 100 kontrollører i Tyskland. Det kan godt være, der kun er 7 eller 8 ansatte i Danmark. Men hvis du ser, hvor Fairtrade er repræsenteret, så er det faktisk en temmelig stor organisation, der bliver omsat af Fairtrade-produkter. Sidste år blev det omsat for, tror jeg, mere end 15 milliarder kroner i de lande, hvor Fairtrade er til stede. Altså, der findes så mange gode organisationer, som forsøger at forbedre forholdene for andre mennesker i hele verden, og der adskiller Fairtrade sig simpelthen ikke fra så mange andre. Mm. Men de må holde orden i eget hus. Altså, deres kommunikation har været elendig. Jeg er ikke overbevist om, at det her er en forbedring, hvis man snakker om en vasketøjskurv eller et kulturhus, der har taget ualmindelig lang tid at bygge, og som ikke er åben for alle. Det kan du kun åbne, hvis du vil leje det, og det koster penge. Det er for mig at se ikke forbedringer af betydning. Man skulle nok satse lidt mere på at forbedre de huse og de levevilkår, de lever under, frem for at købe en vasketøjskurv til dem. Men hvis der ikke er flere penge, så skal man jo også overveje, hvor meget skal man gå ud og sige, at man kan gøre af forskel. Og så holder argumentet jo ikke, jamen så der må der være flere, der køber mere te. Jamen, Danmark er et meget lille land. Hvis I kigger på verdenssalget af Fairtrade-labelet te, så er det altså ganske mange penge. Altså i nogle af de plantager, vi besøgte i Sri Lanka, der er det store, store, store beløb, der kommer tilbage. Men vi møder en af komiteens medlemmer, altså de såkaldte valgte komitemedlemmer i The Joint Body, som i halvandet år aldrig har hørt et ord om penge, fordi det sad manageren på. Vi har en anden plantage, som lige nu er
i gang med et større opgør internt, hvor Fairtrade, efter mine oplysninger, lige har været på besøg. Hvad er det, der foregår? Hvem har valgt The Joint Body? Hvorfor vil manageren stadigvæk ikke fortælle, hvor pengene er henne? Altså, de tre store fagforeninger på Sri Lanka har klaget officielt til plantagen, som naturligvis nok afviser alle anklager. Altså, det kan lyde helt socialistisk, men profitten må altså er nødt til at gå lidt ned. Det kan ikke være rigtigt, at en importør her, han ganger med 5, 6 eller 7, inden den ryger ud på hylderne, fordi at hans aktionærer skal tjene en masse penge. Altså et eller andet sted, hvis man snakker om fair trade, så må det betyde, at man betaler noget mere for råvarerne. Men i den her hæsblæsende konkurrence, der falder verdensmarkedspriserne på te. Og det er uanset, om det er fair trade eller ej, der falder priserne, fordi der er så mange om budet, at de presser priserne ned, og de brokers, der sidder i Sri Lanka og Indien og Kenya, de maser priserne helt dernede, hvor det stort set er umuligt, fordi så er det også managerne, der, altså ledelsen af plantagerne, de tjener heller ingen penge. Altså det er et stort globalt problem, det her med konkurrencen. Ikke? Altså man kan sige, fair nok med konkurrence, men det bliver fordelt på for få hænder. Der ligger et stort problem. Fair trade eller ej.